Vores dagligdag er så forskellig. Når man er på en stor montageprojekt, så kan man ikke lægge mærke til VPA til daglig. Men når de har så gjort 4-5 uger, 10 uger, og man skal så lave fakturen, så bliver man glad for VPA. Det er et utroligt nemt system at arbejde med. Jeg er i hvert fald utrolig glad for det. Vi har valgt VPA, fordi vi har kørt med Strejko i mange år. Vi har faktisk været med fra start af. Og dengang der var det bare med vores håndscanner, vi havde, og vi satte dem i dock. Og så efter vi havde mulighed for at køre det elektronisk, det vil sige, at vi sender det ud til folkene, og de kan sende ordre hjemme med det samme. Så vores likviditet den bliver noget bedre. Førhen, når jeg holdt weekend, jamen det kunne jeg faktisk ikke, fordi så skulle jeg sætte og fakturere. Nu er det løbende. Tidligere havde vi der en dame ansat til fuldtids at sidde og lægge papirskopier af servicerapporterne ind i en database, som hun så scannede ind, og den har vi da sparet. Og så har der været en del fragt, porto og så videre. Men det bedste ved systemet er, at det hele det kører, jamen det kører meget, meget hurtigt. Er der fejl på servicerapporterne, jamen så retter vi det og genfremsender en ny rapport, så vi ikke skal vente i en måned eller flere på at få lavet en rettelse på en servicerapport. Og det kan vi gøre med det samme. Det, der betyder mest for os ved at bruge VPA, det er overblikket. Det er hurtigheden fra montøren er færdig, til vi kan sende regningen. Han er online, og vi ved med det samme, hvad han har brugt af tid og materiale. Det, der har givet os mest mention til VPA, det er jo faktisk det er nok vores orderflow. At vi har fået sat gang på, at orderen kommer ind og bliver ringet direkte ind og ligger direkte ud ved en enkelt hovedmontør, som så igen sender i vores tilfælde, sender videre til den enkelte bil direkte med alle relevante data, hvad det måtte være. Ikke? Vi valgte VPA, fordi vi faktisk havde set det hos en samarbejdspartner, en leverandør til os, som kommer og laver service på vores CNC-maskiner. Og så inviterede vi os selv over til dem og fik en forvisning af det, og så var vi jo så. Og efterfølgende kom VPA selv op og viste os den sidste nye version, som vi har faktisk været nogle af de første til at teste. Og det har givet os en virkelig god overskuelighed om, hvem der er hvor henne og hvad jobs der ligger ude i fremtiden. Vores indtjening er stedet med i hvert fald 20-30% lige her det første måned. Det tror jeg ikke vil fortsætte, men det er jo mere gennemskueligt, hvad der skal faktureres.